Vække, dags du gamle. Tak for sig selv, tak. Jeg kunne sgu næsten ikke kende dig, du. Jeg kunne sgu næsten heller ikke kende dig, du. Men du er sgu da blevet klippet, Kimi. Ja, det er du da også, Donny. Nej, men jeg er ikke blevet klippet lige så grimt, som du er. Men du er blevet klippet. Hør, skal vi aldrig synge en sang? Det er det, vi skal. Det skal vi, det skal vi. Den var der bare lige, for vores første møde fandt sted. Jeg har aldrig mødt et dumt svin, jeg i den grad svinger med. Vi kunne lige fra mærke, hvor den det store gnister. Han havde også lige fyret en minister. Hos mig, der er det bare herut. Hos mig, så bliver det typisk skudt. Og det synes jeg jo er afsindigt inspirerende. Vi to lige friske fyre. Med hver sin vanvittige frisyr. Den mands hår er lige så mærkeligt som hans hjerne. For vi er to, der styrer for vildt. Vi kugle skøer for at sige det mildt. Vi styrer godt og hver sin stat, men har det bare så sjovt privat. Jeg har kaldt ham Rocketman. Sorry, big, big fan. For nu er hans forbindelse til Kim blevet meget mere hyggelig og intim. Nu har min mening ændret sig. He's a great, great guy. Jeg har kaldt ham unormal og senil og benegal. Nu kalder jeg ham bare Kimmy. For hvis jeg siger Kim Jong-un, får han sådan en dum fasong på den der hønserumpe mund. Vi er faktisk temmelig kreative ned i Nordkorea med sådan noget som henrettelsmetoder. Vi bruger mest elektricitet. God idé! Man kan sådan se godt blive træt der at skyde folk i deres hoveder. Hvad med tortur? Det er noget vi kan. Hovedet ned i en spand vand eller badekar. Bruger vi også meget. Ellers bruger jeg nervegifter. Jeg skal sætte folk på plads. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Nej, det er gas. Sådan kan vi sidde og pjange. Det er simpelthen så sødt. Han er vel nok den sødeste diktator jeg har mødt. For vi er to, der styrer for vildt. For os er alle gode råd bare spil. Den mands militærparade, det er som en stor grad. Og de der brune uniformer. Endelig et menneske, som forstår mig. Demokrati kan jeg ikke lide. Og jeg må sige, jeg er også helt fri. Vi to glade psykopater leger røver og soldater med det samme legetøj. Jeg er bare lidt mere flot og højt. Og den mand, han er simpelthen bare verdens næststørste geni. Tænk hvad vi kunne lave sammen. Hvad med 3. verdenskrig? Donny er utrolig åben om sin kærlighed til våben. Bare han ser en skyder, tuder han er rørelse. Og Kim er lige så skydegal med et kæmpe våbenarsenal. Og vi elsker at sidde sammen, lignende størrelse. Vi to er vel nok de største ledere på denne klode. En lille spredebas og en gammel fjollehul. Det er bare sådan en jargon, vi har. Vi har gjort det til en stil at være psykisk ustabil. Så vil du ikke med mig hjem og se mit store missil. For vi er to, der styrer for vildt. Det er så hele verden gisper efter ilt. Vi to er bare så tæt, så tæt, og jeg er vild med din raket. Jeg synes også, at din er fin, men den er ikke så stor som min. Ja, vi er to, der styrer for vildt. Kan vi smadre verden? Ja, det kan vi snil. Vi to er ikke rigtig kloge, men vi styrer det her show. Ja, så ser man lige os. Vi er bare helt jætte med at slås. Og vi ligner de raketter, vi har snakket om i dag. Alle sidder bare og tænker, hvornår må de gå af? Bye bye. Bye bye.